I år bliver Sommer Summarum helt fantastisk. Vi har droppet alle børnene. Ingen åndssvæk quizzer mere. Monster, han er blevet fyret. Nu skal det handle om kunst og kultur. Og så skal vi snakke om følelser. For sure! Oplev verdens bedste sommerferie foran dit tv eller på Tieren i København. Fra den 27. juni kl. 8 på DR1.